Ja, nu har jeg jo 2 herrer, der også var med i Paradise. Og velkommen til jer 2. Mange tak. Hvordan var det for dig at være med i Paradise? Det har været en rigtig, rigtig fed oplevelse. Både at være i Mexico på hotellet, men også at det at komme hjem igen og møde så mange fede mennesker. Og specielt de mennesker, man er med på hotellet, både piger og drenge, det har ført til fede venskaber, som man forhåbentlig har resten af livet. Der er en del at se til. Ja. Så. Hvad med dig? Jamen altså, nu var der godt nok ikke så længe, men det var da sjovt at lige pludselig være i de kulisser, man har set på de sidste par sæsoner. Det var en utrolig stor oplevelse. Men jeg synes, at det har været en lang større oplevelse bagefter, med alle de jobs, vi har været på, og andre begivenheder. Ja. Så der har været knald på, lige siden det startede. Hvorfor meldte du dig til Paradise Hotel? Det ved jeg sgu ikke. Altså, jeg søgte faktisk efter noget andet, og så stod der TV3 casting, og så tænkte jeg, det ved jeg sgu ikke, fordi min ansøgning, den bestod kun af mit navn, nummer, adresse, telefonnummer, og så 3 billeder. Så jeg skulle ikke lige regne med, at de ringede til mig, for de vidste ikke en skid om mig, faktisk. Det er ikke bare for at prøve noget nyt. Altså, jeg er en fyr, der godt kan lide at prøve noget nyt. Jo, jeg har lidt en tendens til at måske at falde lidt hen, hvis det bliver for ensformigt. Og det kan man godt nok sige, at det har det sgu ikke været de sidste mange måneder. Okay. Så det var for oplevelsens skyld. Min første mission er at klare den her uge. Den eneste pige, jeg ser muligheder i, det er Nadia Line. Helt bestemt. Og skruer nogle tøspiger, ikke? Var det det? Jamen, jeg er ikke ligesom dig, der har behov for sådan et tv-program for at score piger, så... Det har jeg nu heller ikke. Jeg ved ikke. Men hvorfor meldte du dig til Paradise? Det var faktisk også igennem noget, jeg havde tilmeldt noget, der hedder TV3 Casting, hvor jeg en profil inde. Og de henvendte sig til mig og spurgte, om jeg havde lyst til at komme til et telefoninterview først. Og så gik jeg så videre derfra til noget tv, hvor man kunne stemme på mig og en pige. Så jeg var egentlig den eneste, der gik videre for det der TV3 Casting afstemning, hvor man skulle stemme ind på TV3 i sommer. Så jeg var egentlig heldig at gå videre. Så skulle de bruge en, der var lidt morstreng i år, som turde vise sine følelser, ikke rigtig med en grad af. Er det ikke rigtigt? Jo. Så jeg kom med. Okay. Og med fra start af, og det var jeg super glad for. Jeg holdt desværre kun 5 uger, men det var 5 fede uger. Okay. Så. Stiv går. Godmorgen. Jeg var træt. Er det rigtigt? Ja. Godmorgen. Hvem mangler vi af piger? Samantha. Godmorgen. Jeg er mexican. Er mexican? Ja. Thank you. Men hvad lavede du, inden du meldte dig til? Der spillede jeg faktisk håndbold i første division nede i Slagelse hos Anne Andersen. Og så arbejdede jeg sådan lidt i lufthavnen en gang imellem. Jeg er kvindehold. Ej, vi hedder Anja. Hun skal jo være mandetræner nu, og hun træner også. Så vi træner sammen med Champions League-holdet der. Så jeg har brugt meget tid på håndbold. Okay. Og ikke så meget på fest og farver. Det er egentlig også derfor, jeg sagde ja til Paradise. Fordi man er hele tiden tilsidesat, når man har været med til Danmarksmesterskaberne i håndbold som ungdomsspiller. Så var man aldrig i byen, fordi det måtte man jo ikke for træneren, fordi man skulle være klar til kamp om søndagen. Så jeg tænkte, jeg manglede lidt at leve min ungdom ud. Så tænkte jeg, det kunne jeg endelig få lov til nu i Paradise. Mm. Og det har jeg så også gjort. Vi er ude torsdag, fredag, lørdag hver weekend jo. Det er også derfor, jeg har taget lidt på. Det kan vi ikke engang se. Tak, så tak. Hvad lavede du, inden du kom med i Paradise? Jamen, månederne før, der var jeg pædagogmedhjælper i en SFO. Hvad kan man sige? Jeg var en stor legekammerat for de små børn. Fra 0. til 3. klasse. Og det var fordi, at jeg vidste ikke lige, hvad jeg skulle gå i gang med sådan uddannelsesmæssigt. Så jeg tog lige et friår, hvor jeg lige skulle prøve lidt af hvert. Ja. Og så kom jeg lige tilbud fra SFO'en, og så
har jeg været der. Okay. Hvad siger jeres familie til, at I skulle være med? Jeg bliver mobbet konstant til familiefrokosten, så det er skide irriterende. Ej, min mor hun var sgu ikke så meget for det til at starte med. Så hun var faktisk den sidste, der fik det at vide. Kun få uger før jeg egentlig tog afsted. Men hun synes, det er meget sjovt nu. At se sin søn på skærmen, så længe det nu varede. Og Benjamin, så er det blevet din tur. Tak. Jeg går ud fra, at Benjamin han vil bruge sin mulighed ved Nadjaline, hvor vi alle sammen har sagt, at han skal stille sig. Hvis Benjamin stiller sig bag ved Tammy, så tror jeg faktisk, at mine dage de har talt herinde. Benjamin, hvad vil du gerne sige til Nadjaline? Jamen, rent ud sagt, så håber jeg, at den aftale, vi har, at den bliver overholdt. Og så at jeg forhåbentlig kommer til at være sammen med dig i rigtig lang tid. Jeg er ked af det, men det bliver Carlos. Hvad sagde din familie? Jeg vil sige det samme som Benny. Min mor, hun var ikke så glad. Så hun er også, netop på grund af, at det handler meget om sex og fest og farver. Hun kunne ikke lige se, hvorfor jeg skulle udstilles på en eller anden måde i det program. Og hun frygter jo lidt, at man måske blev udstillet på en forkert måde, end den man egentlig var og er. Så, men jeg sagde til hende, prøv at høre, mor, jeg er som jeg er, og du ved, hvordan jeg er som person, så jeg skal nok opføre mig ordentligt, men selvfølgelig, jeg vil ikke, hun sagde, at det der med sex på skærmen, det går altså ikke. Det gjorde jeg så heller ikke, men det var lidt fordi, at jeg ikke fik lov. Fik du ikke lov? Det er fordi, jeg mangler, jeg er ikke bare sådan en, som lige hopper i den første og den bedste. Så jeg gik lidt og ventede, og de kørte meget på mig med, Nicolaj, nu har det været en måned, og du har ikke fået noget endnu, og er du ikke lidt vild i varmen efter nogle damer? Så, det var jeg også, men som sagt, der var ikke lige præcis den pige, som jeg søgte. Hvad kunne du have gjort om igen, hvis du havde gjort noget forkert? Jeg har egentlig været mig selv hele vejen igennem dernede, men jeg ville ønske, at jeg tænkte mere på mig selv, frem for at tænke på andre deltagere. Nu røg jeg ud til en person, der hedder Tammy, og hende hjalp jeg ugen før, ved at hun ville love mig, at hun ikke ville sende mig hjem, og hun ville hjælpe mig i hoved og røv. Og hun sender så mig hjem. Så hun løj lidt over for mig. Og det har jeg egentlig lært, og man lærer utrolig meget af det spil, både om sig selv og om andre mennesker. Og jeg har altid været den der, når folk sparker mig i røven, så er det mig, der vender sig om og siger undskyld. Og det har jeg så lært virkelig meget af, at nu handler det om mig, først og fremmest. Og så, jeg vil stadig være den samme søde og flinke person, men nu er det altså mig, der er første prioritet. Så det er egentlig, hvad jeg har lært af Paradise. Er det noget, du har fortrudt, ja? Jamen, jeg har fortrudt, at jeg ikke har været mig selv, forstået på den måde, at jeg er umiddelbart meget åben og udadvendt. Men jeg var sgu nok lidt for reserveret. Og åbnede først nok op efter, da vi kom hjem igen. Det tror jeg også, man og for menneskerne. Ikke? Det er bare det, at man kommer ind i et spil, og man lige der følte jeg sgu, at alle parerne, de var så fasttømrede. Mere eller mindre. Og jeg har en eller anden idé om, jeg måske kunne have haft en bedre mulighed for måske at blive en uge mere, hvis jeg havde været lidt mere åben om bare mig selv. Men ellers så har jeg sgu ikke fortrudt noget. Altså, det var sgu sjovt. Og det er det igen. Altså, jeg var glad for, da jeg røg ud, at jeg ikke var totalt bitter. Jeg kunne godt mærke, at jeg havde ladet følelserne blive hjemme. Og det var også derfor, at til trods for, at det kun var gået en uge, altså, så sagde jeg, tak for den her gang, og tænkte, jeg skal sgu nok gå, når vi kommer hjem igen. Jeg har det utroligt dårligt med at blive snydt, fordi at det betyder, at jeg er ude af fællesskabet, som jeg synes var utrolig godt. Jeg er utrolig ærgerlig over at være ugens gæst. Det vil jeg da ikke lægge skjul på.